Jeppe Svenningsen, du vender hjem til Thisted efter at have været væk et stykke tid. Hvorfor har du valgt at vende tilbage? Jamen, det er meget simpelt. Jeg har søgt det her fællesskab, som det er heroppe, og den sidste gang, jeg var heroppe, det var den bedste tid i min karriere, synes jeg selv. Og jeg synes simpelthen, at det var det oplagte valg at tage hjem, fordi at jeg har nogle ting i mit liv, der gør, at det her er det helt rigtige. Og du kommer jo så også tilbage til en klub, som du kender. Hvilken betydning har det at komme tilbage i, så at sige, hjemlige rammer? Jamen, det har det godt med. Det er også det, jeg har søgt. Nu venter vi også en lille en her til efteråret, og vores familie kommer fra, så det giver super meget mening at komme tæt på familien. Og samtidig med, at de store ambitioner, der er heroppe, der er masser af potentiale i den her trup. Det kan man også se den kamp i dag. Der er masser af dygtige spillere. Og med de oplevelser, jeg har i min rygsæk, der håber jeg, kan hjælpe med det. Så det giver super god mening for mit vedkommende. Du kommer jo så tilbage til, eller hvad skal man sige, du har jo været med på et hold dengang. Det var det der powerhold tilbage for nogle år siden. Håber du lidt på at komme tilbage måske og lave det samme bare med et andet mandskab? Jamen selvfølgelig. Det er jeg slet ikke i tvivl om, og jeg kommer ikke tilbage. Jeg var slet ikke færdig med min karriere. Jeg havde også andre muligheder for at stadig blive et fuldtidssetup, og kunne også have valgt at blive eksempelvis i Vendsyssel. Men jeg synes bare, at de ting, der er heroppe, der er mange lighedstegn, og der er mega mange dygtige spillere, som kan tage det næste skridt. Og jeg håber, jeg kan med til at bidrage til, at vi kan komme tilbage. Og jeg har da en klar ambition om, at vi skal op i første division igen.